Cuba. Cuba. Havana. Cigar. Mand. Kvinde. Havana. Cuba. Denne stemme siger disse ord. Mand. Kvinde. Cigar. Mand. Her er det perfekte menneske. Her er det perfekte menneske. Vi vil undersøge, hvordan det perfekte menneske ser ud, og hvad det kan. Vi kigger på det perfekte menneske. Det perfekte menneske klæder sig af. Slips, jakke, sko, bukser, skjorte, bevægelser. Her er det perfekte menneske. Her er det perfekte menneske. Vi kigger på det perfekte menneske. Vi kigger på det perfekte menneske. Et øje. Se dette menneskes øje. Så en mund. En mund. Det perfekte menneske bevæger sig i et rum. Der er musik i rummet. Der er ikke musik i rummet. Der er musik i rummet. Det er sådan, han bevæger sig. Hvorfor bevæger han sig på den måde? Fordi kvinder godt kan lide, når han bevæger sig sådan. Et øre. Sådan ser et øre ud. Igen et øre. Og igen en mund. Her, Trin. Hun lægger sig. Hvordan lægger hun sig? Hun lægger sig sådan her. Det er sådan, hun lægger sig. Hvad tænker det perfekte menneske på? Tænker han på lykken, på døden, på kærligheden, på hvad han skal lave i aften? Måske på kvinden. Hvordan det er at røre ved hendes hud. Måske tænker han på hendes øjne, hendes ben, hendes mund. Måske tænker han på, hvad hun sagde til ham. Hendes ord. También hoy experimenté algo que espero algún día poder llegar a entender. Alrededor de mi chaqueta oscura y en mi mano alrededor había una corona radiante con luces blancas. También miraba con atención la parte izquierda de mi chaqueta oscura. Y había un pequeño punto blanco. Y yo decía, ¿qué quiere decir eso? Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå om nogle dage. Ja. Jamen, det var jo helt en fuldstændig fejltagelse med de benspænd. Ja. Det var da en gave med de 12 frames der. Det har jeg også. Ja. Det har jeg også taget det som. Ja, det må jeg sige. Det er jo som at se en gammel let film. Ja. Ja, det er da interessant. Jamen, ved du hvad, Jørgen? Ja. Foreløbig er du bestået. Nå, men det er jeg glad for. Og derfor så har jeg forberedt en lille snack, ja, som vi skal have nu. Godt.
Og så en lille vodka her, som jeg glæder mig specielt meget til. Jeg har jo en hang til alkohol, som du ved, så skal jeg lige se, om jeg kan få den åbnet. Det er godt på morgenkvisten inden 12, synes jeg. Det er det vigtigste tidspunkt. Det er det, der virker bedst jo. Og det er nu altid gjort. Kaffe, ja. Ja. Det er herligt. Ja, og det skulle jo være med en benske. Ja. Det var jo det. Det må jo ikke være metalmod kaviar. Det er jo helt forkert allerede. Nej, men vi må have dig længere ud i tårne, men det må vi jo lige snakke om nu. Ja. Og så må du jo selv afgøre, hvor meget du vil hjælpe mig eller ikke vil hjælpe mig. Jeg tror på, at du skal hjælpe mig, men det er jo... Det siger du, det her du også, altså du ved, men jeg synes jo, at jeg skal passe på med at give dig nogen som helst kort, ikke? Jo, men det vil du vil uværligt bruge det mod mig. Det er klart, men det er lidt svarer lidt til en terapeutisk situation, ikke? Og der kan man jo sige det fuldstændig det samme, ikke? Men samtidig så kan man sige, hvorfor sidder man der så, hvis man ikke giver kortene? Ja. Ikke? Min plan med det her, det er jo ligesom at gå fra det perfekte til mennesket, ikke? Ja. Det er ligesom min agenda, eller hvad du vil kalde okay. det. Jeg vil gerne, i virkeligheden vil jeg meget gerne banalisere dig. Mm. Men hvordan fanden gør vi det? Ja, det ved jeg ikke. Nej, det ved du ikke, men det er jo det, vi skal prøve, eller det vil jeg gerne have dig til at hjælpe mig med og ligesom gøre, ikke? Ja. Og det kan vi måske ved at finde nogle steder, der gør ondt, ligesom de 12 frames, ikke? Ja, men jeg kan jo ikke udpege mine bløde punkter du kan ikke på forhånd. Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke. Men de 12 frames var. Ja, absolut et blødt punkt. Den her meget påtaget afstand, som du har fra de ting, du beskriver, kunne jeg godt tænke mig at komme lidt til livs i det næste benspænd. Ja, det er jo ikke en attitude bare. Nej, bestemt. Det er jeg fuldstændig klar over. Men jeg kunne også godt tænke mig at sætte din moral lidt på prøve. Ja. Det kunne måske være interessant, ikke? Jo. Ja, det har vi jo snakket meget om moralen i, og betragteren. Og... Ja, det er jo betragteren. Ja, det er jo det der. Min rolle. Ja, ikke? Det er jo mit instinkt. Jeg vil gerne have dig videre til ikke at være betragter, ikke? Men at være medlever, ikke? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at sende dig ligesom til det usleste sted på jorden, ikke? Ja. Og det har du ikke noget problem med, ved jeg. Det plejer du ikke at have. Nej. Du er god til at tage til de usleste steder. Ja. Så længe der er et hotel. Ja, det tør jeg ikke sige. Det er jo dig selv, der definerer det usleste sted. Ja. Kunne du forestille dig nogle steder, eller nogle temaer, man ikke kunne benytte? Det kan du jo ikke. Nej, umiddelbart ikke. Nej. Umiddelbart ikke. Men så grov er jeg jo heller ikke trods alt. Altså, det er jo noget, jeg siger. Ja. Altså, det kunne godt være, at hvis jeg står over for nogle valg, at der så var en grænse. Vil du ligesom filme et døende barn i en eller anden flygtningelejr og lægge tekst til det perfekte menneske nedenunder? Nej, det vil jeg ikke. Ja, men altså, jeg er jo ikke pervers på den måde. Nej, altså, men en grad af perversion ligger der jo også i hele afstanden. Ja, hele afstanden og hele den måde, du gør tingene på, ikke? Ja. Hvor langt kan du gå ud i noget virkelighed, som du ikke fortæller om? Det kunne være interessant at se. Det er et kemisk forsøg, ikke? Jo. Er der nogen afsmitning her? Ja. Jeg vil have dig meget tæt på nogle ting, nogle virkelige oprivende ting. Ja. Altså virkelighedens drama, som du så vælger at lade være med at filme, og det har du jo gjort i dit liv, ikke? Jamen, det er en spændende disciplin. Ja. Hvor tæt kan du komme på? Ja. Ikke? Og så vil jeg gerne have dig til, når du kommer tilbage, og fortælle historien. Ja. Lad os sige, at manden skal være dig. Ja. Det er dig, som er Claus Nissen. Ja. Og måltidet og kvinden er bare ikke til stede. Det bliver sådan lidt pinteragtigt, at hun ikke er til stede. Ja. Men måltidet er der. Måltidet er der.